Jo, du skal i sommerhus. Det ved jeg ikke. Jeg tror lige, jeg skal på toilettet. Man, prøv lige at se det der trick der, Sartakuni, de lavede, man. Ja, det er sindssygt. Jeg fik en sms. Det er fra Lena. Der står, hej, jeg vil gerne mødes. Tillykke. Jeg synes, det er en dårlig idé. Jeg er ligeglad med, at du synes, det er dårligt, for jeg elsker hende virkelig. Jeg vil virkelig gerne mødes med hende. Men hvis der sker noget, så er du selv nogen. Det gør der ikke. Vi er på vej dig. Det er Kolina. La la la. Ben, hvad får de filmer? Hvad? Det der en øl? Ja, det kunne være. For helvede! Slap der af! Jeg tror altså ikke, det er en god idé, det der. Synes jeg. Ja. Jo, du skal med i sommerhus. Nej, det gider jeg ikke. Jeg tror lige, jeg skal på toilettet. Ej. Hvad var det? Jeg kigge efter. Ja. Hej Tammy! Hej. Hej Tammy! Hvad var det der? Det var det, min tante. Hvad skal med din hånd? Det var lidt senere. Er der ikke nogen penge i? Du gider ikke give røv på dig længere. Jeg starter. Ja. Er mig, skal starte med at sige? Jo. Hallo. Du bliver sige okay. Jeg skal da ikke sige okay. Det var helt skolefælde, forklarer jeg ret. Nu. Er det en af dem? Helt seriøst. Nu. Hvad? Nu. Ja. Ja, de filmer. Hej. What? Jo, du skal i sommerhus nu. Det gider jeg ikke. Hvad jeg skal lige høre? Hvad fanden er det? Hej Tammy! Hej Tammy! Hvad laver du her? Jeg var oppe til min tante. Hvad sker med din hånd? Ja, det er faktisk senere. Okay. Hvor glemt det? Jeg glemte bare ved min bedstemor. Hvad var det? Du må hellere kigge. Ja. Hej Tammy! Der er ikke nok Hej Tammy! Hvad laver du her? Jeg var med min tante. Hvad sker med din hånd? Det får givet senere. Jeg går over og gemmer mig. Det er godt. Hvad er det der? Hvad er det en af? Hvad sker her? Penge i? Nej, nej.